fødselsdag, og det har han jo, og jeg i dag. Karsten har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råber vil, og hør nu her, hvordan vi råber vil. Hurra, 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 hurra. Ja. Og det er det, Carsten, altså. Det var en popular demand. Ja, sig tusind tak. Og hvor vi gerne have taget det på video, men jeg synes, det var så flot at hælde kameraet op, og så tager jeg det sammen. Ja, det er jo sådan, som vi mange af jer ved, men for dem, der ikke ved, lad mig sige det. Det er jo Carsten og Bent, der oprindeligt har udviklet ideen omkring Skole Intra, har lavet Skole Intra til deres egen skole, og efterfølgende har det bredt sig ud til hele landet. Da It's Learning overtog Skole Intra for 3 år siden, der var vi jo virkelig, virkelig glade for at kunne fortsætte samarbejdet med Carsten og Bent, sådan så at de blev ved med at hjælpe med udvikling af programmet og med deres store viden omkring, hvordan man bruger det ude i skolerne, kunne hjælpe os med at få styr på, hvordan vi skulle vedligeholde og videreudvikle Skole Intra. Så det har vi simpelthen bare været så glade for hos It's Learning, og det, for set fra min stol har det været et fantastisk samarbejde, og det vil jeg gerne takke jer for på It's Learnings vegne. Jeg tror også godt, jeg kan takke på, hvad skal man sige, den lidt bredere kreds af den danske skoleverden, for at I ligesom hjalp videre efter, at der var lidt diskussion om, hvorvidt Skole Intra skulle fortsætte eller ej og sådan, at I var med til at hjælpe det videre. Det tror jeg, der er rigtig mange i hele den danske uddannelsesverden, der har været rigtig, rigtig, rigtig glade for. Så tusind tak for det. Jeg vil også sige, at Carsten og Bent var jo som sagt et fast element i vores Skole Intra-trap. Jeg tror, den første gang, vi var sammen, det var i 2004, hvor vi var i Svendborg. Og der var en fantastisk stemning, fordi der stod ganske 2 skolelærer, som havde udviklet noget, som alle bare var så begejstrede for. Og det var virkelig den her dialog lærer til lærer, som gjorde, at folk gik derfra med et andet syn på, hvordan de nu skulle hjem og lave nogle ting og bruge det, som de nu havde set Carsten og Bent stå og fortælle om. Og det, der har været en bærende kraft i arbejdet i alle de her år, har jo været, at Carsten og Bent havde den her viden om, hvordan man arbejdede på en skole, hvad for nogle processer der var, hvad for nogle ting, der var vigtige og hvad der ikke var vigtige. Og det, som de videregav, var en entusiasme, der sagde, det her er ikke bare lige et produkt. Det her, det er noget, der kan være med til at forandre den måde, I arbejder på som lærer, og jeres kommunikation med eleverne, og alle de andre visioner, der var. Så det var jo sådan ligesom nogle gange, når vi gik fra det første, jeg husker, da vi gik fra det første Skole Intra-træf, der havde vi jo sådan ligesom, at vi havde ikke bare holdt et træf, vi havde jo ligesom etableret 35 disciple, der ganske tog ud i landet og gav budskabet videre. Og jeg vil sige, det har altid været en fornøjelse at arbejde sammen med jer, fordi I har haft det engagement og den viden og den utrættelige indsats for altid at prøve at hjælpe alle dem, som sad med et eller andet problem ude på en skole, som ikke lige kunne finde ud af det, eller som havde en eller anden idé, som man lige ved et lille knopskud inde i Skole Intra kunne lave. Og det bliver et slæg for os andre at løfte den arv, som I har skabt. Og vi har tusind tak, fordi I har været dem, I har været i alle de år. Og indtil det sidste har virkelig været en inspiration. Så nu må I have det rigtig godt. Så er det jo sådan, at livet er ikke slut, fordi man holder op med at udvikle Skole Intra. Det er tæt på, men livet er ikke slut. Og vi har jo tænkt på, hvordan vi på en eller anden måde kunne finde på en lille gave til Carsten og Bent, en lille afskedsgave, og man tænker lidt sådan på, ja, man tænker på mange ting, men vi har fundet på noget, som vi håber passer til den tilværelse, vi nu skal ud i. Så værsgo. Et DVD-sæt.
Et DVD-sæt er et bud. Det kunne være et DVD-sæt, ja, du har fået, jeg ved, du har fået Bruce Springsteens bog, Born to Run, har du fået i fødselsdagsgave, så prøv nu at åbne den, og lad os se, hvad det er. Det handler jo nok lidt om, at nu skal man ud og rejse, og på lange ture, og sådan, og ja, er der nogen, der gætter det? Du skal flå det af, Ben. Memmerkort. Han er så nervøs for, hvad det er. Ja, skal vi. En Kindle e-bogslæser. Jeg må hellere komme op på værelset og få downloadet et eller andet. Det her, det er bare vildt rørende. Det havde vi slet ikke forventet, at de kunne være så empatiske og tænke på os. Men vi vil da også sige, at det har da været en vildt hård beslutning at skulle sige, at man skulle stoppe her, mens lejen var god. Det har vi valgt at gøre, ud fra den betragtning, at vi har haft et barn, som vi har kæret om siden år 2000, hvor vi sammen fødte tanken om et skoleintra, primært for lærere. Det har været vores succes, at vi lavede noget for lærerne. Og så kom der noget, der hed forældreintra og elevintra og noget bagefter. Men vi lavede noget for lærerne. Og det barn, det har jo så vokset sig stort og rundt og har løbet rundt og antaget leget og lavet alle mulige mærkelige ting. Og det har nu fået en form, så det får lov til at løbe videre ud i verden med møde nye mennesker, som skal tage sig lidt af det. Og det vi er lidt stolte af, det er, at det forhåbentlig ligner forældrene. Og selvom det ikke opfører sig ordentligt, så skal det nok rumme noget af det, vi har givet det med, også i fremtiden. Sige tak til Svend og til alle jer for, at I møder frem. Det har jo været fantastisk gennem alle de mange år at møde så mange og være med til det her. Så tak. Nu sender vi barnet videre, og det skal leve sit eget liv fremover. Ja, men